den aktive nødbremsning, advarer førerne om overhængende fare for kollision og tilskynder ham hende til at bremse ved hjælp af visuelle og hørbare advarsler på instrumentpanelet og det transparente display. Hvis føreren ikke bremser tilstrækkeligt, udløses den automatiske nødbremsning for at undgå eller minimisere kollisionen. Systemet kan deaktiveres via multifunktionsskærmen. Systemet aktiveres automatisk igen, når motoren startes.